Nu ser vi på din virksomhed med disse mulige købers øjne. Langt, langt de fleste websites er pænt designet, adgang til al den information, du gerne vil imponere køberen med. Men det er ikke det, køberen ønsker. De fleste webshops er simpelthen elektroniske postordrekataloger. Men det er ikke det, der sælger. I hvert fald ikke så meget, som du kunne ønske.